Hej og velkommen til. I dag der spiller vi sådan et creative escape map, som vi spillede etteren til for en uges tid siden, tror jeg. Jeg kan ikke huske præcis, når det var. Men det er sådan noget med en masse døre og rushebaner. Jeg tror også, den hed Dawson Slides eller sådan noget escape, et eller andet den stil. Men ja, det er desertoren, og det spiller jeg sammen med Sagi og Bimse. Så yes, og hvis I er nogle rigtig dejlige mennesker, så må I gerne bruge min kode ind i itemshoppen, og det er bare kønne. Trykker ned i Support Creator, skriver kønne, trykker Accept, og så støtter I mig. Så kan I købe nogle af de her fine skins. Jeg har for eksempel købt hende her. Det er så ikke, fordi jeg synes, at skinnet er sådan vanvittigt pænt. Men jeg kan rigtig godt lide backblinget. Og nu kan der komme sådan nogle styles til hende. Sådan den her, den kan skifte farve. Det er meget sejt. Den glæder jeg mig til at få i fuld. Men yes, nyd videoen. Kom, venner! Okay. Hold da shift, han. Jamen, så starter vi jo bare fra den ende af. Okay. Altså, jeg valgte rigtig sidst. Ja. Okay, jeg vælger bare rigtig nu. De her rører slet ikke 30 sådan. Jeg kan ikke engang komme ind af dem, altså. Sådan der. Ej, hvor kan jeg ikke beskue, hvor meget det her det rigtige rør. Ej, hvad? Ah! Nej! Det var ikke det rigtige rør. Jeg kom ned til 4 med mine rocket launchers. Nej, jeg kom ned til 5. Okay, det var heller ikke den her. Jeg er røvet med. Ah! Nej, det her det er den rigtige vej. Hvor fint. Jeg er tilbage til spawn, det er ikke den rigtige checkpoint! Takedown, dirty. Kæmpe checkpoint. Altså, det kunne godt være den rigtige vej. Men var det det? Så. Du har skulle tilbage til spawn også, det her. Hvad er det? Det er ikke den her, jeg dør for damage. Jeg er en kæmpe kejl. Level 2! Hvor var jeg kom? Tog du? Okay, så... når der du kommer op... Ja. Den til højre for den Bimse 2. Jeg søger finde og den du også 2. Den til højre. Ja. Er det ja. Den her, hvor der er sådan noget is? Den... ja. Nej, jeg kan ikke nå ind! Jo! Puh. Jeg snød, men jeg håber det er okay. Nej, vent, dør her. Jeg ved ikke om... jeg har ingen idé om at finde en i 2. Jeg snød. Den til højre for den allerførste du 2, som du sagde Bimse 2. Jeg røgte. Jeg kom ned til 3 med... ja. Ja. Kønne, det du gør, det er, at du tager en ekstra rift, så tager du bare et random rør, rifter, mens du er inde i røret, og så lander du bare hernede. Det er det, jeg gør. Nej, tak. Det er den! Nej! Der er en lige herude. Nej, what the hell? Det var ikke den her. Kønne, ja, kan du ikke bare hoppe ned i det rigtige rør? Jeg kan ikke finde det rigtige rør. Hvordan? Kan komme det til jer herfra? Det kan jeg sgu ikke. Nej, men så ved vi godt, det er den her. Var der noget der? Du skulle ikke kigge op lige snart du hopper ned. Så kan man skynde sig at se om der er noget. No. Jeg kan ikke komme ind til jer. Oh, jeg fik den. Nej, det er ikke en af dem i midten. TP kønne. Jeg har da prøvet det her. Først, jeg har prøvet okay, de to momenter. Det du gør, det er at du kigger mod nord. Tager du alle tre, kigger mod øst. Tager alle tre, kigger mod syd. Lige så snart du kigger på en af siderne kønne. Er vi så enige om der er 4 rør eller sådan et eller andet, ikke? Ja, 3. Okay, så er der 3 rør, whatever. Ja. Lige meget hvilken side du kigger på, så er der altid en af de rør, der er til venstre, ikke? På den måde? Hvilken anden måde skulle det være på? Hvad for en? Altså... jeg ved ikke. Så prøver jeg den her. Hvor er det en, vi skal hen her, Bob? Skal vi ned et sted? Ja, jeg er rimelig sikker på, at vi skal... altså, der er nogle pile derover. Nå, den fører... ja, nej, derovre. Den derovre. Prøv at se. Derovre er der sådan midte. Kan du ikke se det? Pilen jo, der er også, der er også en pil, der går ned der. Ja, yeah, I know. Der er en pil, der går ned derovre. Kæft, det er noget nemme, som hun sådan gjorde det her, drenge. Der er også en pil, der går ned herovre. Ej, kan vi få en applaus for kønne? Hvor er golfklappet? Oh my god, kønne. Hvor er der? Jeg venter lige på, at I golfklapper også. Det kommer ikke til at ske. Nej. Jeg tror, vi skal ned der. Der vil jeg nødvendig også, hvad? jeg har ikke set, hvor I hoppede henne nu, jo. Se, og så lander man lige her, det er godt. Så du skal hoppe helt ud den ene side, eller hvad? Du kommer ikke derhen. Jo. Nej. Jo. Yeet! Se. First try, bitches. Det er nemt. Jeg har bare ikke fået lov til at prøve nu, fordi jeg har hoppet ind i den begge gange. Det er simpelthen også tavligt. Jeg står blok, ja. Nej, det går ikke. Nej, for helvede, lad mig nu... Hvordan
helvede. Ramte du midten, eller hvad, Kølle? Nej, jeg er sådan helt ude siden. Den allerførste stykke. Allerførste? Allerførste stykke. Det skal være det sidste, man skal ramme. Jeg ramte det allerførste. Åh, ja. Godt, så Kølle vidste selv ikke, hvad han gør. Vogel, vi har lige indtil Bimse, han kommer ud derfra til at finde vej. Ja. Hvorfor? Fordi at, så har vi da noget at lave imens. Var det herover? Og så derover? Tror jeg har fundet noget herover, Saki. Jeg har fået en vej ind til dig. Ja. Har kønne? Ej, så er der både en dør her. Ned. Og så ned på de der, der er sådan en torch. Jeg vil ikke ned, jeg vil... Det er der, jeg kom ind fra. Der er en dør der. Det er der, jeg kom ind fra. Og der, på den måde. Ja, okay. Men der er også en dør her, der er boosters. Der dør man sikkert. Der er også en dør hernede. Jeg prøver den hernede. Det er mere mig, tror jeg. Der er en trap. Fuck. Okay. Det var ikke sådan rigtigt. Prøver den her. Det er, nogen... det er sikkert til min... Jeg fandt ned. Nevermind. Er der noget nede i hjørnet der? Jeg ved ikke. Jeg tror bare, det sidder fast, hvis jeg hopper den ned. Jeg skal selvfølgelig tjekke her. Der er et hul. Jeg prøver. Vi prøver bedt. Er det den? Vi mangler en bouncer. Ja, det gør vi faktisk lidt. Kan vi komme op her? Fuck. Åh, oh, respawn. Er det dig, Saki, som det er, der rifter? Nej, vi overhovedet ikke om. Går du tilbage til start? Ja. Hvor skal man ikke gå ind hen? Åh, det var ikke et rart sted. Kønne! Hvor er det, man ikke må gå ind hen? Det kan jeg komme og vise dig. Du er nederen. Hej! Du er nederen! Hej! Velkommen tilbage. Hvor er det, man ikke... Du kan se det her sted herinde. Ja. Nej, der lukker vi bare lige døren. Der skal vi igen. Okay, kan man ikke sådan et kryds på døren? Ikke sådan en krydsspray? Lidelig. Jo, men jeg tør ikke sætte flere. Jeg er bange for, at der er nogen, der forsvinder, der er noget, hvor Bimse er. Jeg har et... Så! Hvordan går det, Bims? Så et 3 forsøg med, så er det et sjovt duel map, det her. Det var sgu hurtigt. Det er faktisk hurtigt end sidst. Nå, har I kigget under trappen? Ind i buskerummet? Hvad? Ja. Wait, what the heck, kønne? Det vil jeg ikke sige. What? Det er jo første ting. Men der er traps eller hvad? Ja, der er i hvert fald ned i et hul i hvert fald. Hva? Jeg fandt den! Level 4! What? Det ser bare ikke helt level 4-agtigt ud, det her. Jeg er ikke sikker på, at jeg har lyst til at trykke på den. Nej! Der er en sten her. Okay, fint, jeg gør det. Nej, vent. Skal vi gemme? Ja, der må være et hul. Det er der også. Kæft fornemt! Aha! Jeg er ikke så god til at hoppe på lave sådan en parkour på sten. Se, det her, det er jo okay, nemt. Der er en kode. 4, 2, 3, 3. Puslespilsbræk. Hvor skulle man hen? Bare fortsæt. Ja, der er også et ettal. Er der et tal også? Ja. Ja, 4, 2, 3, 3, 1. Hvad for noget? Det er der, jeg tager det er koden, kønne. 4, 2, 3, 3. Jeg har screenshotet. 4, 2, 3, 3, 1. Ja, Bimse, hop der op. Hvis Bimse bliver sendt tilbage til spawn, så er det ikke min skyld. Tak, du er kønt. Nej, vent, der er også en her med en til. Ja, den er også med en til. Okay, der var en trap her, fyre. Men... Okay, jeg har en dag. Jeg kan komme tilbage. Jamen, ved vi, om det er den rigtige vej, så Bimse? Nej, det gør vi ikke. Arm trap. Jeg synes, der er mange døre. Der er en af os, der bliver sendt tilbage til spawn, det er 100. Mhm. Og Bimse er meget stille. Er du i spawn, Bimse? Ja, jeg er på min længste flyvetur i mit liv, tror jeg. Nå, du er stadig, okay. Level 6! Let's go! Nej, jeg er i spawn. Er du? Ja. Yeah. Så det var den første dør til venstre, man ikke skulle ind i. Her i den. I den her? Nej, næste. Den har ikke været inde i. Hvad Bimse har været? Jeg har ikke været nogen der. Nej, jeg har ikke været inde.
Jeg er også på en lang flyvetur her. Please send mig tilbage til spawn. Level 6. Please send ham til spawn, please. Åh, der kommer redder også, kunne. Okay. Hej. Hej. Hvor skal jeg placere det? Altså, vi skal nok herop, eller hvad? Skal jeg placere lige her? Ikke. Nej, der er sådan en pil her. Det er nok her, jeg skal placere. Det er ikke bare fordi det er der, du skal ind. Kan du ikke skal op og ramme den der bounty så? Nej. Hvorfor har man is på fødderne? Er det nedunder? No. Okay, vent lige, så skulle jeg ikke have brugt det launchpad nu. Men jeg tror også, der var en spawner derinde, så vi gik. Okay, skal vi ind her. Du skal spille drag. Ja, der sker ikke så meget. Jeg har fucket op, køn. Kan man smadre den? Kan man ikke. Hvor? Der er farlig spæk ud. Er det bare traps, eller hvad? 6, en halv, okay. Au. yes. Badabam. Oh, man skal ikke ramme den der dør på vej op. Nej, det gør jeg også. Jeg har ved en launch pad og en bounce pass. Ja, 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 der skal du tage hen på der ved skate rampen. Der er iso, så skal du bare skate frem og tilbage. Åh, oh, nej, jeg havde de her. Okay, man skal ikke bruge dem sådan noget. Okay, jeg skal bare frem. En smukgranat og en chiller, okay. Jeg skal vi sikkert bruge til, at en eller anden ikke kan skyde os igen. Kan vi gå på det her? Alright, det er det mest bug, jeg har prøvet mit liv. What? Okay, what? what the fuck is going on? Du skal gå på de der. Det er fucking buggy. Men altså. Der er en trap her, men der er ingenting, tror jeg. Kan jeg hoppe op igennem? Nej, jo. Kan du regne det her ud for mig, Kylie? Hvad for noget? Her er der en trap. Ja. Ching. Herover der er en bounce, eller sådan en ice trap. Og så går ind i den der dør, dernede dør du. Hvad er det her for et lortelæg? Der er jo ingenting andet end man bare bugger op og ned. Jeg ved det ikke. Jeg tror hele rummet er... Ja. De har fyldt hele rummet, så kan man jo ikke gøre noget. Jamen... Det er det falske sted. Hvad hvis man har spawn protection, og man så skynder sig at tage is og gider derhen? Kan man så komme igennem? Det har jeg prøvet før, men det kunne jeg ikke nå. Det kan godt være, du kan, men jeg kan ikke nå åbne næste der. Jeg kan selvfølgelig bugge den for bimse han er igennem. Er der noget på den anden side? Ja, så bugger jeg den bare for hjernen. Okay. Jeez. Kæft, vi er gode. Vi aner ikke, hvordan man skulle klare den der, men vi er gode. Jamen, men det skulle sikkert være en eller anden lorte perfekt. Åh, nej. Nej. Oh, no. Her har vi jo været før. Nå, men jeg skulle lige også have noget at spise, så hej. I det mindste kan vi se, når der vi dør. Hvis vi kigger på dørene, der er rent fast noget. Vent, jeg sidder fast. Oh my god, allerede. Kommer jeg til at fortryde det her? Ja, no. Jeg kommer lige tilbage om et stykke tid. Hvor er du tilbage til start? Nej, ikke helt. Hvor var du her? Level 5. Hvilken dør var det? Den, hvor der var noget is. God tur. Nej, det er Kønnes tur. Vi har taget en. Ja, det er rent. Kønne, kom her. Kønne, kom. I'm on my way. Han råber ned i en trap, han er så heldig, altså. Kønne? Ja. Den vej. Kom. Og det er den vej, det er. Bare ud af map. Wow, heldig. Hvor fanden så heldig? Nummer 10. Det var faktisk en af dørene. Nummer 10. Hvem skulle tro, at det faktisk var en af dørene? Men i. Vendig. Hvad nu? Hvad så? Ja! Eller hvad? Hvad? Okay, fint, jeg kommer også. Jeg skulle lige høre om Kønnes reaktion, når han blev sendt tilbage til spawn. Jeg synes, jeg hørte bang i bordet. Nå! Hvorfor skulle jeg lyve?
Dan, hvad er det? Fordi jeg overvejede præcis det samme, da det var, jeg røg tilbage til spawn første gang, og så bare sige til Kønne, du er den rigtige vej. Wow. Kønne, kan du gå ned? Det er den der vej. I behøver mig så meget sted, det gider jeg ikke hver gang. Kom Kønne, så, Kønne. Kønne, ned. Kønne, den, vej, den der vej. Her, hen bolden, hen bolden. God vorse, god vorse. Der, hen. Hvem ser du? I kan ikke blive med at sætte mig afsted, jo. Jeg har kørt det mange gange nu. Nej, du har ikke. Du har ikke været tilbage til sporet. Du har ikke været tilbage. Nej, men jeg har været taget mange af de der dumme veje. Kønne, bolden, ja. Den triller ned nu. Den er nede. Hen bolden. Tand så. Den her, kom så. Tand så. Tand så. Slem dino. Ringe, hvorfor er jeg så meget foran? Fordi du tager alt isen, jo. Ja, alt isen. Hvem sagde, at han stoppede op? Det er jeg ikke. Nej, jeg er sidder stuck i dem her, hvor man sådan røber på siden. Og nu er jeg på vej op af sådan en lang bro. I begge stoppede op. Det er den rigtige vej, Bimse. Nå! Kan vi bare lige for at spille vores egen kønne? Det kan vi godt, det kan vi godt. Vi skal... Vi skal ikke bruge ham der. Vi skal ikke bruge ham der til noget som helst. Så vi skal starte forfra, så vi kan kun have 30 minutter. Jeg tror alligevel ikke, vi kan klare med, fordi der er ikke noget launchpad derhenne. Vi skal bruge launchpad. Og vi har kun 30 minutter. Så det er kæmpe start forfra. Ej. Er sådan noget her, eller? Ja, bare hen på den anden side. Hent derhen i den anden gang. Oh my god, scissors. Miau. Og launchpad. Phew. 5 døre. Det er ikke den. Det er ikke den. Det er i hvert fald ikke den. Det er den. Uff. Godt. Jeg er sgu sådan lidt langt nede der. Ja. Ej, det er svært det med her. Var det bedre end den gang, hvor det var, at man skulle gå igennem alle sammen? Jeg tror det er en... Ej. Ja, jeg tror det er en kæmpe bug det her. Nej, det er mere end det. Ligesom dem før. Jeg tror også, det var meningen, at man ikke skulle kunne se dem. For man kunne heller ikke se laseren der, man kunne bare se omridset af dem. Det tror jeg også var en fejl. Jeg er glad for, man kan... Ja, det er... Der var en med åben. Og så var der en med det der jo også. Goffins. Ja, den der var i det der ene rum. I det, og den her var i sådan et rum for sig selv. Der åben var i en blindgyde. Den var i sådan et rum med en puslespilspring. Hvad for en af dem vil I oppe i rækken? Godt, vi tager i rækkefølge. Kønne er øverst på os. Hallo! Det var mig og Sarki, der gik i den der før. Det gad du ikke. Det er rent nok. Bimse. Først. Det er den her. Battler. Og balloner. En, eller hvad? Så venter I lige. Og ikke spawner flere. Nej, ven, er det ikke et fængs for playing, det her? Det er et kæmpe GG! Yeet! Nå, hvad fanden skal jeg så med grappleren? Det er bare til at lolle, tror jeg. Giv mig lige nogle balloner. Inden du tager sted. Hvornår kommer der en træer?